bliver spændende. Men jeg skal faktisk sådan finde ud af efter sommerferien, om jeg skal gå til tromme eller parkour. Fordi en af de der ting, jeg kan godt tænke mig begge ting. Ja, har du prøvet noget af det før? Eller? Nej, det har jeg ikke, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at lære det. Men jeg har ikke rigtig tid til at gå til begge ting. Så enten så er det bare trommer, eller også er det parkour. Men det er lidt svært, altså. Så jeg spiller jo trommer. Og det er jo mega fedt. Det vil jeg godt. Altså det synes jeg, du skulle gøre. Er du god til det? Nej, jeg har ikke spillet så længe, men jeg synes stadig, det er fedt. Man fanger det sådan ret hurtigt. Ja. Jeg vil godt lige lære dig nogle tips. Det kunne være rigtig lækkert, ser du faktisk. Af det. Så det kan jeg teste af, måske. Ja, det er præcis. Så det synes jeg i hvert fald lige, vi skal prøve af. Ja, det kunne virkelig jeg tror, du vil synes, det er ret fedt. Ja. Jeg har altid elsket trommeslager og sådan noget, og bare sådan... Altså drengene? Det kunne godt tænke mig sådan, og så også bare selv at kunne gøre det. Ja. Bare sådan en strafløs-trommer. Jamen lige præcis. Altså det er ret fedt. Og det, altså, jeg tror, det er derfor, de fleste begynder. Strafløs-trommer, der bare skal... Ja, lige præcis. Give en omgang. Ja, lige præcis. Bare tage hele runden. Hvis du gerne vil på parkour, så er Sebastian, han er jo sådan en rigtig parkourmand, der klatrer og hopper rundt over det hele og sådan noget. Altså, det var ham, der var her før. Han er lige smuttet, men han kan sikkert, når han kommer tilbage, kan han da godt lære at hoppe rundt på en campingvogn eller noget. Det kunne virkelig godt, hvis han lige vil lære mig basic jumps. Du lige får sådan en introtur på begge, så hvad der tændte dig. Det tror jeg gør. Ja, det er det, vi gør. Fordi så kan jeg snuse til begge ting, og så kan jeg finde ud af, hvad jeg måske kan gøre, og hvad jeg har lidt talent for måske. Fordi jeg tror, jeg har talent for begge ting på en måde. Takler, og så er det takslag. Ja, 1, 2, 3, 4, skal vi tælle. 1 og 2 og 3 og 4. Jamen, hvis du overhovedet vil lære det her, så skal du starte med at sætte den her på. Der har man altid nogle spilleskoler. Ja, det er sådan noget, man føler sig sådan. Så gør man det, tager man det på. Ja, det der med strafstrummerne, ikke? Ja, lige præcis. En Rambo-agtigt. Lige præcis. Jamen, du kan jo lære det ved en lille ramse. Ja. Hytterne skal være kolde. Ja, tak. Okay. Hytterne skal være kolde. Ja, tak. Hytterne skal være kolde. Ja, tak. Lige præcis. Hytterne skal være kolde. Ja, tak. Jeg tror ikke, altså det... Jeg kan ikke. Det er ikke noget for dig? Jeg tror ikke, det er det, jeg skal. Jeg tror da ikke, du har godt nok. Ej, men altså virkelig lækkert, det fik at lære mig det. Så vi kan... Sådan. Nej, mere sådan lige med benene. Okay. Det tager også tid. Men altså det er sådan... Jeg tror godt, hvis jeg måske var lidt højere eller et eller andet, at jeg ville kunne finde ud af det. Men det var sådan, altså, jeg tror ikke, jeg havde hoppet i mig heller af listigheden. Jeg tror faktisk bare, at jeg tager et jagttegn efter sommer, og så er det det, jeg satser på, og så kan det være, at det andet må komme senere. Men tak for hjælpen. Ja.